har lige en interessant update. Update. På min båd, nye båd. Jamen, så er den ligesom indledet. Der er gang i den. Jeg skal ikke forstyrre mere. Endnu en update. Nummer 2 spring. Og jeg er ikke engang gået i gang med at give pongtokkerne glasfiber. Okay, det bliver lige sådan der. Ja, det er med de der stativer. Så skal den lige have lidt. Er det nok? Jeg skal lige have noget glasfiber. Så noget glasfiber med op. Så skal jeg lige have en rulle. Så er der. Så skal jeg lige have en panser. Hjælper det på det? Ej, fuck. Den går i stykker. Kan jeg bruge den alligevel? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke dreje kameraet, fordi den står og læner op ad bordet. Sådan, vi tager den her. Den tror jeg er fin. Ja. Sådan. Igen. Så låner vi den her. Så hærder den. Og hvor gør den? Vi tager lige over den. Glasfiber. Så er en lille hærder i. Sådan. Så er vi i gang. Nu skal det ellers bare røres. Og så går vi i båden. Det gik lidt. Det er noget rundt det her. Jeg nåede simpelthen ikke at kunne finde ud af at stille det her stativ her, så du kunne være med til at se, hvad jeg fik lavet her. Og det ser godt nok vort ud deroppe. Og det løber nedad af siden, det kan ikke. Sådan er det jo. Så må det samle sig der. Det jeg fik lavet, det var det her. Og indenunder der fik jeg lavet. Selvfølgelig så jeg selv. Det fik jeg lavet, så nu skal jeg lige have renset op på alle de der svinerier, jeg har lavet. Fordi det fik jeg også ned af kanterne og sådan noget. Og jeg tror stadig ikke, at jeg kan finde en plads til det her. Fine der. For helvede. Det er fint. Så jeg gider altså ikke have en sindssygt meget. Det er måske ikke, og så nu får jeg stillet det op, og skal lige have mere af det her på. Og så lukker jeg noget lige her. Resten bliver nødt til at slive eller eller andet. Ja, altså. Ja, så kan du lige se resten her. Interessant her. Så det er jo det første rum, ikke? Det kan lagt lidt mere glasfiber på. Jeg ved sgu ikke. Måske smider jeg lige lidt ekstra på. I hullet nærmest der, eller i hullet, ikke? Der tror jeg smider lidt mere på. Så er der også det.
Så går vi videre til næste rum her. Næste gang. I morgen. Eller senere i dag. Det er den, jeg mener den 28. maj i dag. 28. eller 29. maj i dag. Og jeg har sat mit skæringsdatoen til omkring den 16. Undskyld. Den 16. juni. Der skulle jeg gerne være klar til at få den i vandet. Cirka der omkring. Og så vil jeg sige den 16. Og så plus en uges tid, fordi omkring Sankt Hans, tænker jeg, det kunne være lidt sjovt at få den på. Hvis den var i vandet der, ikke? Til Sankt Hans, og så sejle lidt rundt til Sankt Hans og håbe, det er godt vejr og det der. Det er planen. Det er mine tanker indtil videre. Nu må jeg se, om det lykkes. Så jeg vender tilbage. Hej. Nej. Altså i hvert fald en del, der skal slives. Jo, men ikke. Øjeblik. Sliv ret meget. Ja, den der, det er sådan en helt anden historie. Rust. Han tager vi lige en anden dag. Jeg vender tilbage. Nå. Hold da op. Det er sgu lidt vildt. Det er en vind hele vejen rundt, ikke? Og så skal jeg lige have sat de der stativer. Nå, der er den, mand. Jeg har ikke kunne finde den. Tada! En mallert. Mallow. En mallow. Kan vi lige lidt derovre, ikke? Ej, hvor er det fedt at se den sådan nu, faktisk. Den har jo kun været med bunden i vejret. Og jeg må lige se, om den lige kan komme til at stå på en anden måde. Sådan at det kan være, at jeg kan bruge dem her. Så hvordan skal jeg så bruge den? På den side der? Ja, det kan jo godt være, så skal jeg op på den side. Tilbage her. Det er simpelthen altså lidt for feje, må jeg vil sige. Heller ikke derude. Det var altså slet ikke fedt, men kan lidt se smooth. Hold kæft, hvor er det dejligt at røre ved. Sådan noget skal jo bare lukkes af, ikke?
også meget stabil. Det vil jeg også gerne have. Det her den her liggende der. Okay. Det er bare lige sådan et bræt her, ikke? Og så i øvrigt så de her de er jo ved, passer jo sådan her. Det er jo fedt, ikke? Men ja, nu har jeg jo planer om, at det skulle være der, men det kan det jo ikke. Så kan du se det, men så må jeg jo sætte den herover. Det er jo ikke lidt sikkert sådan der. Og så kan jeg sætte den anden hernede. Sådan der. Nu rejser jeg den lige op. Så så hvad sker. Altså det er simpelthen hovedskibet, du har lavet. Nej. Det er det ikke. Nu ser jeg nu han bare en ponton. Ja. Det er så. Rykker længere bagud, og han får en lidt frem. Vi vil gerne have lidt frem. Det er bare skub. Det er bare lige at skub. Det er kraftigt ikke bare lige at skub. Hvad fanden har bygget det? Jeg er ikke til at flytte. Hvad sker? Kommer du ind i tøj, ja? Kommer du fra at hjælpe far? Kan du ikke skubbe dernede? Hvad? Ja. Skal vi lige over i kælderen den? Vi skal snakke med os. Der er for meget kærlighed. Det er vinter også. Ja, det er jo vupti. Godt skat. Åh ja. Projekt. Det var jeg. Og nu bliver jeg lige nødt til at bruge den her. Skide godt. Så hvad gør jeg så? Den skal ikke blive våd. Så jeg kan starte med at gøre sådan her. Det var fandme dårligt. Der er ingen mening. Hold nu kæft nu. Jeg skal lige lidt længere ind. Det er egentlig meningen, at jeg vil have den her, altså den anden, der ligger derinde, til at ligge her i dag. Så kan jeg begynde at slibe den. Og så tænker jeg, at det skulle bedre at få lukket af her i toppen. Få slebet det, der skal slibes. Så er den klar. Og så ind ved siden af med den, og her, og så kan den anden komme herover ved slæben og få top på. Så godt. Det tror jeg faktisk er bedre. Jeg hader at skal slive sådan noget der. Det er det alle vejen, ikke? Og det bliver bitte småt, og jeg bryder mig ikke om, at det ligger i, at det ligger alle steder i naturen i min have. Så jeg må finde ud af et eller andet med støvsugerværk. Jeg har også gået og støvsuget græsplænen. Det bliver jeg jo nødt til, når det er sådan noget, ikke? Nå, hvad synes jeg?
Eller hvad synes jeg? Jeg synes, at det ser fedt ud. Jeg synes, det er en begyndelse på noget godt. På a beautiful friendship. Synes jeg altså. Så skal jeg bare have den til at stille skarp. Sådan der. Så sådan der hælder den faktisk. Måske ikke nær så meget. Men når det er, at den kringer. Og det går stærkt. Så måske ikke nær så meget. Det tror jeg ikke. Så stort sejl har jeg jo heller ikke på. Og det er jo også kun en cruiser. Og så her der skal være... Er ikke den? Eller er den? Jeg skulle da skrevet på det. Men det er bare ikke på den her. Det har jeg på den anden. Jeg mener, det er den her. Ud af de to små rum der, ikke? Der skal være... Der skal... Hvad hedder den nu? Jeg synes bare, at jeg fik øje på det. Hvor skæv den der. Er den skæv eller hvad? Eller er det bare mig? Går den ikke den vej? Det er selvfølgelig svært at se på. Nå, vingen skal gå her. Og så den vej der. Og så kommer ølerne her. Og sodavand. Og whisky. Den gode af dem, ikke? Og så selvfølgelig Fireball whisky. Og her fremme, der skal være alle de her rum her. Jeg tror også der. Det ved jeg ikke endnu. Jo, det skal der. Der og der. Der kommer til at være opdrift. Så det er simpelthen fyldt med luft. Jeg ved godt, der er nu, men hvad hedder sådan noget, flamingo måske, går jeg lidt og tænker på, og så har jeg ellers samlet en masse af sådan nogle, man pakker, når du skal sende noget værdifuldt, der ikke må gå i stykker. Så det er sådan nogle, S-formet faktisk. Ja, der er mange forskellige. Så det har jeg tænkt mig at... Jeg går og leger med tanken. At proppe det der i. Og så give det i en pose i øvrigt. Det skal være i poser, så jeg lige kan tage dem op. Men det skal være presset sådan, at det ligger godt. Og ude i hjørnerne og sådan noget. Og så skum. PU-skum, tænker jeg. Jeg ved ikke, om det er godt. Men nu prøver jeg. Jeg vil lige godt prøve. Ja, jeg tror, det var det. Og så vil jeg vende tilbage senere. Igen. Jeg håber ikke, at jeg forstyrrer for meget her, og jeg synes, at du synes, at det er for kedeligt. Men nu gør jeg i hvert fald det, at jeg viser dig det. At jeg viser verden det. Ikke kun dig. Og viser mig det, faktisk. Og det får mig faktisk til at tænke på, at jeg har en måde at gøre tingene på. Og hvis du synes, at det er en fed måde, må du gerne fortælle mig det. Det er jo altid rart at få at vide, når man gør noget, andre synes er godt. Eller spændende, eller sådan noget. Jeg kan godt lide at overraske. Så blandt andet. Men skriv til mig, hvad du synes. Om du synes om du godt kan lide det. Hvad jeg håber. Og du synes, at det er spændende. Og der skal nok komme flere videoer med, når de kommer i vandet. Absolut. Og jeg håber, du følger med. Jeg vender tilbage. Det er svært at vise. Ja. Så. Sådan burde det jo ikke være, når man tænker på det vandtæt lin, de bruger i for at samle det, ikke? Så burde det jo ikke være sådan. Og var der ikke
ikke resten, når jeg begynder at møde. Der er ikke andre steder ude. Det ser ikke sådan her. Måske bare lige et lille lunketilfælde. Så i dag der har jeg fået, der spændte den fast der, så jeg kunne rette den op mere, så jeg kunne holde den helt lige. Faktisk mens jeg rettede forenden til sidst så stod forenden sådan der. Og nu synes jeg faktisk, at jeg har fået den så lige, som jeg gerne vil have den. Og nu er jeg ved at måle ud til trappe heromme, agter. Så i stedet for at have 3 trappetrin, det kunne jeg ikke få til at passe, fordi så ville det bare være sådan en lille trappetrin til sidst. Hvis det skulle passe med de andre. Eller hvad? Ja, nej, fordi den skulle gå helt herud nemlig. Og det kan den jo ikke, fordi der går den allerede ned. Og den skulle starte heroppe, ikke? Så der laver jeg her. Hvad skal jeg holde snoren? Der laver jeg et trappetrin, der går sådan der. Og så skruer det lidt, så vandet går røve af, så går den op. Der. Og så går den hele vejen over. Og så kommer næste trin, kommer så herop, ikke? Hvor at vingen skal være. Og det kommer man jo lidt i kombination, men der må man træde over eller noget. Så nu kan man også sidde både her og her. Så kan man sidde her med fødderne her, eller her med fødderne i vandet. Den der skal selvfølgelig ikke være her. Og så bliver de her lidt tykkere. Så det har jeg fået rettet den op, og det er jeg tilfreds med, synes jeg. Og så har jeg fået streget op, hvor trappen skal være, og trappen kan jeg jo så sætte på i morgen, tænker jeg, når jeg har lagt glasfiber på. Så ja, det var det. Det var lige lidt update.
vender lige tilbage. Hvordan det her allerede. Hvad er det der? Det er det. Så nu skal det lige tørre lidt. Og så vender jeg tilbage med... Nå, jeg troede jeg optog, og det gjorde så. Jeg ved ikke, hvor langt jeg nåede. Men det jeg vil sige, det er, så skal det der på. Så jeg vender tilbage. Om lidt. Og det der tørre også. Ja, nu er jeg nået dertil, hvor at det er tredje dagen, jeg skal til at rette den op. Og kæft, hvor er det irriterende, at jeg skal bruge tid på det. Jeg troede fandme, den var der i går. Men jeg kan se, at spidsen går en anelse den vej mod styrbord, ikke? Så nu prøver jeg at løsne det her igen. Fordi så lige se noget. 2 sekunder. Derovre. Hvis det er helt rigtigt, så skal den jo helt herover. Men det kan jeg ikke uden at skære. Jeg kan ikke lige holde den her. Jeg sætter den lige her. Jo mere jeg skubber den der, jo mere sker der ikke en skid med den her spalte her. Hvis jeg rykker den spalte længere den vej, så tror jeg, så vil den her åbne sig noget mere. Det er ikke sikkert, at jeg lige kan, fordi den så også fast til noget. Jeg kan selvfølgelig prøve at skrue den ud. Jeg kan også godt se, den rykker så længere. Det skal faktisk være der. Okay.
Når jeg skubber den her ind, så rykker strengen sig. Det skal faktisk være her. Det kan være, at det hjalp lidt. Og så er det meget. Og så er det lidt nada. Det hjalp faktisk lidt. Men nok til, ja. Yes. Yes, der. Hallo? Skru for helvede. Så er problemet igen, så bliver den der for høj og for lav der. Kom herover. Jeg ved ikke, er det bedre? Kan det noget? Det hjalp lidt, det jeg gjorde før, ikke? Sådan der. Så lige sætter en lille der. Der vil jeg gerne have den, ikke? Men nu skal den her nedad, eller den her skal opad. Eller den skal op, og den skal ned. Hvordan tænker jeg det? Nej, sådan en hug. Det gælder der om at fingerkræfter hernede. Det har jeg heldigvis. Skal jeg ikke skrue mig selv i fingrene. Nu tjekker vi lige igen. Det kan da godt være, at den er lige heroppe, men hvad så nede i bunden? Igen. Fuck det, nu gør jeg sådan her. Jeg skal heller ikke sige fuck det, vel? Men nu gør jeg lige sådan der. Jeg skal lige passe på den der. Sådan. Det er sgu lidt. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan fornemme det dernede af. Så nu blev den i hvert fald lige der, ikke? Så skal den selvfølgelig skal lige have strammet den her til. Ja. Og her. Ja, det er slet ikke skarpt. Det er det nu. Sådan. Ja. Du kan godt se, at det hjalp sgu lidt på det, at jeg fik den ind. Det ved jeg ikke, om du kan, fordi jeg har jo ikke noget førbillede. Jeg har et efterbillede. Og det der med, at den skruer, jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, at den skruer indad i toppen. Det er meningen. Og her skulle den gerne være lige. Sådan der. Fordi at når den så kringer, så står den lige. Og så kommer kræfterne hernede til at ligge på den kant her, som løber hele vejen dernede, ikke? Det er derfor, at jeg har lavet den bredere her. Så der skulle gerne være mere opdrift, hvis man kan kalde det, end der er i den anden side. Det er i hvert fald min tanke. Og dem har jeg mange af. Jeg skal videre, med at tænke også med, hvad jeg skal videre med, fordi jeg tænker, at nu så skal jeg til at lukke den af, ikke? Og jeg tror, jeg starter med hernede. Jeg tror også, jeg sagde i går, at med at lave, og der er det dejligt vejr. Hvem fanden har rykket den? For satan, mand. Forfra. Nå. Ej, jeg tror, den er fint nok.
Jeg kan også bare gøre sådan der, så står den helt lige, selvom den er pisse skæv. Nå. Jeg skal videre med det der nu. Så jeg kan lave en trappe, så jeg kan komme op og ned af vandet. Ja, jeg vender tilbage. Jeg vender tilbage. Bla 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 bla. Okay, hvor fedt er det lige. Nu er jeg fyldt med dem. Jeg har ikke set. Hvor de henne? God sværm. Hænger og dingler i vinden. Jeg tror lige, jeg går væk. Så kan I komme i haven og hygge sig.